Nozzle. They come. Vi har fået på alle, men jeg er fucking god. Nice. Jo, har du min? Yes, a shield. Yeah, figure. Another one, the sniper. Fick him us. Nah, yeah, we live for him. Har jeg bort det? Fik ham. Kør. Han er død. Jeg har 10 kills. Han er død. Og han er også død. Jeg fik ham. Okay. Jamen lad mig få den anden. Lad mig få dem, så jeg kan uploade det på YouTube. Sindssygt, man. Ja, yeah, ja. Yeah.